Sidste gang gik det ikke sådan mega godt i CS2, så i dag skal vi have hævn, og vi har godt gang i AVP'en. Et frag eller blive frag? Det er det strategien her. Den sygeste runde. Men også headshotsene kører faktisk rigtig godt. Men den AVP der, den kan jeg sgu ikke slippe. Og når ja, så var der den aller sidste runde i den sidste kamp, som var alt for spændende. Og det fyrer! No! Velkommen til Rank Up-serien i CS2. Jeg håber, I vil like videoen. Hello guys, let's do this! Nu skal vi æder hakke med sat med fandme sparke med at have et win. Det kan jeg æder, man godt fortælle jer. Vi kører tryhard Kevlar. Og så bare derudad. Okay, er I klar på det? Er I klar på det? Hold on på 3. 1, 2, 3. Hold on! Okay, never mind. Jeg kører den selv. Det skal I ikke tænke på. Jeg kører den selv. I go outside. Let's go! Serious CS. Tryhard, vi skal have et win. Vi har ikke fået et win endnu. Vi har tabt de to første. Hvor er det sindssygt. Ramp. Ramp. Got it. Help, full ramp, it's B. Ja, jeg kommer bagfra her, ser om jeg kan pille en af dem, det vil være lækkert, hvis jeg kunne. Fik en af dem. Ej, hvor sindssygt, så var han bag ved mig. Ej, det var også et fint headshot, det lige fik på ham der stod stille og ikke kiggede i min retning. Åh, okay. Kæmpe, du kan faktisk godt gøre det her. Åh, han har kit. Ej, der er to tilbage, eller hvad? Ja, der er to tilbage. Ja, okay. Så den er hård. Ærgerligt. Der er en i vinduet også. Okay, lidt hård. De får lov til at stå om rampen. Fair nok. De gik rush all in. Og det lykkes. Ja, men vi fik da etableret en lille smule respekt. Vi får pillet tre af dem. Det er ikke fordi, de bare får lov til at komme vaden ind i blinden. Vi får skræmt dem lidt væk. Jeg overvejer at køre fuld eko sammen med mine boys her. Ja, det gør vi. Okay. Ikke den bedste start, men alright. Jeg tænker, jeg faktisk jeg holder vel bare outside igen. Jeg kan jo ikke rigtig gå med. Der er en, der bliver nødt til at holde outside, tænker jeg. Er det sig? Er det ramp full igen? Vi har en med et våben. Ham der. Han har våben, ham der. Okay. Nah, de er allerede nede. De planter nok nærmest nu. Det er lidt skidt. Okay. Spændende. Min mate... Ej. Åh, jeg får en assist på ham. Jeg rammer ham faktisk okay. Jeg synes også, min skud sidder der sådan rimelig. Og de har ikke plantet endnu. Nå, ja okay. Nevermind. Og de har ikke plantet endnu. Nej, men det er så lige meget. Det er så lige meget, at de ikke har plantet, når de bare flækker os alle sammen. Jeg overvejer at lave et våget play her. Jeg bruger alle mine penge med et klik, og det er at gå fuld AVP uden Kevlar. Og så håber jeg på, at de ændrer taktik nu, fordi de ved, at vi har webs. Men igen, if it ain't broke, why fix it? Spørgsmålet er, om de kunne finde på en tredje gang i streg og rushe rampen. Men jeg tænker, nu prøver de noget andet. De ved, vi har våben. Okay. Jeg skal godt nok lidt op og bakke. But what can you do? It's a... Nice. Jeg rammer ellers den sidste også i hovedet. Får en assist på ham. Please guys, please. Ah, hvor er det nederen det der, mand. Amen. For helvede, jeg piller to, skader den sidste rigtig meget, og så alligevel. Somehow, some way, så får vi ikke den der. Hvor er det nederen? 3-4 her. Gør virkelig hvad jeg kan. For at se den, mand. Okay.
Sidste gang der blev godt nok. Det var altså også ulækkert, det headshot han lavede herover. Altså hvad skal jeg gøre? Men, what do you know, den runde der, den vandt vi faktisk. Og det gjorde vi nok blandt andet, fordi ham op i siloen, som jeg skød efter, lige inden jeg selv blev headshotet, som I lige har set, ham ramte jeg. Jeg fik nemlig en assist på ham, han var low, og han var en af de sidste, der blev skudt i runden. Og så fik vi et defuse. Og den første runde der vandt vi altså nu. Vi har vundet den første runde, hedder det. Hvilket er rigtig lækkert. Lidt pres. De er over det hele. Der kommer en lige her. Yikes. Jeg er så low. Jeg ved ikke, hvordan jeg er i live. Hvordan fanden er jeg i live her? Der er en tilbage. Bomben ligger her. Der er godt nok her på 18, der tabte, ikke også? Du larmer da godt nok lidt, mate. Nu hopper han ned herude. Sådan, Johnny! Sådan, mand! Ja tak, mand. Og så ligger han der fandme. Det kan godt være de første to runder. De var lidt sløje. 2-3 runder var lidt sløje for os. Men vi piller dem. Vi får kills, og vi gør vores ting. Jeg tænker faktisk, jeg moloer. Døren. Og kigger outside. Jeg tror det fungerer okay med den der flash, jeg ligger, fordi at så skræmmer vi dem lige lidt tilbage herover. Moloer døren, så de ikke rusher ud igennem der. Kigger her, sker ingenting. Er det rampen? Det er rampen. Ja, rampen. Men skal vi ud og hjælpe, eller hvad? Hvor langt er de? De kommer ud igennem døren her. De kommer også outside nu. Så det er... Lad os tage en god MB. Roger. Godt arbejde her. Så der er simpelthen en, der er helt sneaky her, som går B med bomben, selvom alle hans mates blev skudt omkring A. Men har han så hele tiden gået alene, eller hvad? Spørgsmålet er, om han er helt nede og plant, eller hvad han laver. Are you watching the bomb site? On B? Ja, så han var nede og plant. Nice. Og lige pludselig går vi fra. Der stod 4-0, ikke? Nu ligger jeg her på førstepladsen. Og begge dækker den for sindssygt. Og nu har vi altså lige pludselig 3 runder. Det her, det kan blive runden. Der tager jeg det op. Du behøver ikke smide narko til mig. Hvis det er det, du laver. Hallo? Okay, lækkert. Nu laver jeg lige noget, som kan virke lidt sindssygt. Det kan godt virke lidt hjernedødt, det her. Men se nu der. Jeg havde bare på fornemmelsen, de har tabt et par runder. De begynder at blive lidt desperate. De har ikke så meget økonomi. Den der rampe har fungeret gang på gang på gang for dem. Hvorfor ikke gøre det igen? Og der kunne jeg bare mærke... Det var virkelig lort, men vi vandt. Jeg havde bare sådan en mavefornemmelse af... Nu har de ikke så mange penge. De bliver nødt til at prøve at lave et sats nu. Prøve at vende momentum. Rampen har fungeret i forskellige runder for dem. Der tog jeg simpelthen bare et sats. Og få smidt en molotov ned derover. Min mate han smoker så, hvilket også fungerer godt. Det gør det endnu sværere for dem. Jeg tror der ville have været kommet flere ud, hvis ikke vi både havde smoket og molotovet. Jeg er ret sikker på, at det var full rush ramp, som vi fik stoppet der. Og så er det bare sådan lidt, når man sådan bliver stoppet i det der full rush ramp, altså så går man lidt i panik, og så begynder man sådan lidt at scatter like flies og bare løbe i hver sin retning. Jeg til gengæld opgivet min første plads, men ja, det er en lav headshot procent, jeg har faktisk i forhold til de andre. Eller hvad? Nej, vi er selvfølgelig flere, der ligger 28, 28, 25, 25, så det er det ikke. Men der er også en, der er 62, der er en fra det andet hold, der er 70 og 100, det er sygt nok. Han har så også kun 2 kills. Alright. Min succes med AWP'en har ikke været prangende, det er jeg godt klar over, men det har været sådan lidt 50-50.
Jeg har også haft et par okay skud. Hvad sker der her? Det er inside. Vi får stoppet dem rimelig pænt set ud til. Wow! Okay! Okay, og vi har en fra deres hold, som har afbrudt forbindelsen også. Det kunne være tegn på noget frustrationsværk, måske. De er altså også gået fra 4-0 til 5-4 til os. That is crazy, that is crazy. Det er altså, det må være moralsk og hårdt at gå fra 4-0 til at være bagud 5-4. The comeback. Stop nu med at knife hinanden. Mongo. Sorry, kurva. Skal du blive så sorry, blæk? Rot, закрой. One ram. Hvis du måske. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg er bange for, at han chaser mig. Det gør han også. Det der, det så I ikke. Den her gang, der gider jeg ikke se på det. Der skal I bare plukke noget. Как ты, свинка? Åh, der står så allerede en, så de kigger allerede herop. Det er noget lort, de allerede står og kigger herop. Хотя они не братишка. Jamen for helvede, så er det slut med det der. Jeg gider simpelthen ikke. Jeg magter det ikke. Nu skal I lige lade mig shine her. Jeg er virkelig dygtig lige nu, så jeg gider ikke høre på jer. Alright, nice. Får lige to frags der. Jeg blev bare nødt til lige at hæve den. Altså, det, den sidste runde der, det var ikke så godt, da jeg blev chased ned. Han hoppede bare efter mig. Bunny hoppede efter mig. Det skulle ikke ske den her gang. Spørgsmålet er, om han tør at gøre det igen. Om han tør at komme hoppende her igen. Det går han nok godt. Han kommer altid hoppende. Så jeg skal bare lade være med at skyde første gang. Jeg skal bare vente. Han kommer hoppende her, så skal jeg bare vente til han sådan lander. Okay, de får pillet nogen. Er det på rampen eller hvad? Jeg tror det er på rampen. Det er lidt noget lort der. Ja, så de planter B her. Det shooter lidt. Ja. Desværre. Jeg har 2 HP her. Ain't no way. det er skidt, det er skidt. Men jeg synes bare, jeg har hørt nogle steps udenfor os, så jeg var bange for, at der kommer en bag ved mig også. Alright. Så hvad ender det egentlig? 6-6? Ja, helt lige. Alright. Og deres femte mand er også... nej, han er ikke kommet tilbage nu. Okay. Jeg synes, det her map er noget svær som T, så nu er jeg meget spændt på, hvad der sker her. Jeg synes, det er svært som T, det map her. Maybe try a full ramp. Jeg har sådan set slået stemmechat fra. Nu ser vi, hvad der sker her. Jeg kalder i hvert fald ramp. Uff, det er en god granat det der. Det er en rigtig god granat det der. Rigtig god granat. Vi får dog 2 kills derude. God fast, man. Vent. Nice. Nice. Så fuld ramp virkede. Fuld ramp virkede. You gotta love it. Jeg kører fuld. Fuld buy den her gang. AK Kevlar. Let's go. Tænker. Jeg tør faktisk ikke rigtig lege peekaboo lege udenfor. For jeg er bange for, at en af dem godt kunne finde på at køre den klassiske scout derude. Og så er jeg bange for, at jeg taber den kamp. Men mindre jeg går lidt tættere på. Prøv at push ham lidt. Jeg må altid prøve at være et skridt foran vores modstandere her. Det er bare, hvis jeg bliver headshotet med en scout her. Det vil være, se nu der. Jeg ved ikke, hvad det var, men nej, det var vel ikke en scout, så havde jeg mistet mere, havde jeg ikke det? One hurry, sprawl, green, right, and go.
Hold da ferie. Nu blæser vi der bare igennem. Nå, de gav op os. Hold da op. Okay. Mest brandskade, 37. Det var ikke meget. Det var den første kamp, jeg vandt i CS2 ranked. Vi tabte jo altså de første to. Det var lidt op ad bakke. Nu kommer der et hurtigt win. Semi-hurtigt win i hvert fald. Rigtig lækkert. You gotta love it. Og det gør altså, at vi er på vej i den rigtige retning. Vores første win ud af de 10, vi skal have for at blive rangeret. Alright. Game nummer 2. Lad os få gang i en winning streak her. We need it badly. Vi er 1-2 i de her rank eller rangeringskampe. Jeg tænker ikke, vi tæller wins der. Vi begynder først at tælle wins, når vi rent faktisk får en rank. Ranks. Hvad? I'm Master Guardian. Hello. What about you? You are gay. No. Så hvad? Så hvad? Den ene sagde nej. I'm a Valorant player. Og den anden sagde, at jeg var homoseksuel, så det kører bare. Sådan. Godt at se, at vi har et solidt hold her. Alright. Kører vi den bare ind på A her. Fra siden. Hold da op. Jeg føler, vi er presset lidt i bunden her. My guy. Jeg gjorde ingenting. Jeg tror ikke engang, jeg ramte nogen. Nu kan jeg rent faktisk se, om jeg ramte nogen. Jeg er ret sikker på, at jeg har 0 skade i den runde her. Jeg har 0 skade. Og så havde vi to boys, som havde 200 plus. Altså, så mit hold fattede rent faktisk lidt. Okay. Jeg køber shotgun og Kevlar. Because we go be. Så kommer jeg bare til at stå og holde vinduerne. Kitchen, eller hvad fanden det hedder. Han har simpelthen kun en pistol, eller hvad? Altså, vil vi ud i B, eller vil vi ikke ud i B? Der kommer smoken. Så er den shotgun ligesom GG. Den får jeg da ikke meget ud af på A i hvert fald. Min shotgun. Kan man egentlig hoppe op i window stadigvæk? Jeg kan i hvert fald ikke. Jeg er sikker på, at der er nogen, der kan. Jeg kan ikke. Super. Tak for det. Der står en her til højre. Yep. Alright. Bump mig ned over ved B. Og de er to tilbage. Okay. Så den er nede i... Når den er nede i gangene. Åh, for helvede. Det er oppe i apps, eller hvad fanden det hedder. One kitchen. Ja. Okay. Men det var også helt, altså, så bliver der kaldt B, og så går folk ikke B alligevel, og så bliver bomben faktisk alligevel smidt på B, og we need to go together. Spørgsmålstegn. Idiot, man. You need to touch some pussy, man. Damn. You got me, bro. Alright. For your drop, blue. Let's go. Thank you. Okay. Jeg aner ikke, hvad vi gør her. Mit hold er lidt vild. Hvordan? Hvor fanden var det, han stod ham, da jeg skød efter ham den sidste? Nice. Jeg skulle gerne være et web her. Oh shit. Stop. Ah, men han flækker dem bare. Jeg skulle gerne være et web her. Alright. Det er lidt noget skraldeværk, det her. Hvis du spørger mig. Det er lidt noget skraldeværk, hvis du spørger mig det her. Vi skal simpelthen have den bump der. Den ligger sådan helt ubarmhjertigt irriterende, den bump der. One kitchen. One kitchen? Bumpen er sgu da her.
Okay. Ham der, hvor mange fik han? 4 eller sådan noget? Buka. Sambuka. Okay. Ikke verdens bedste start, det vil jeg gerne indrømme. Vi skal lige i gang her. Men nu kører vi også... nu kører vi også ordentlig web. Rigtig web her. Lad os køre noget... noget AK, Kevlar, nades. Jeg tænker faktisk måske at prøve at hoppe ud på A her. Bomben den går så midt. Vi kører meget split her, det er ikke, det er ikke noget at råbe bra for. Meget fragmenteret spillestil vi kører her. Nice, de får 2 ud i midten. Spørgsmålet om der ikke bliver rotated fra A nu. Lækkerier. Vi har altså ikke bomben med os. A clear. Nu skal vi så hen efter bomben igen. Hvilket er en lille smule nederen, vi altid skal jagte den der bombe der, men ja ja. Hvor er det den ligger henne? Den ligger der. MVP on the window, MVP on the window. Jeg kan ikke finde ud af at hoppe op. MVP on the window, MVP on the window. Jeg har fået et kill her, hold op. Yes. Det er en slatten start. Men trods alt er vi der på en uafgjort. Kunne have været værre. Okay. Jeg tror så nu har jeg bomben. Jeg prøver at gå med mit hold. Er det midten der bliver smukket der? Sådan, Johnny. Fem. Jeg kan bekræfte, at der ikke er nogen oppe på taget. Jeg kan bekræfte, at der ikke er nogen oppe på taget. Der er ikke nogen oppe på taget. Der er ikke nogen oppe på taget. Jeg bekræfter. Der er ingen oppe på taget. Nice headshot, jeg får lavet der. Ah! Ellers rigtig fint det første headshot, jeg får lavet der. Men vi er hvad? Vi er mange mod en her. Ja, yeah. Og jeg får en assist på ham. Jeg ramte ham også. Let's go. 216 skade nu. Det gav mig lidt der. Der hoppede vi sgu lidt op af. Fint nok, fint nok, fint nok. Vi har gode penge her. Vi køber den store base. Vi skal ud og kigge på A. Vi skal ud og have det sjovt, man. Vi skal ud og kigge lidt på A. Vi skal ud og se, hvad det er for noget. Hvad sker ud på den A der? Hygger I? Kom bare. Jeg skal have et frag her. Et frag eller blive fragt? Det er strategien her. Yep. Stay away. Do not rush me. I will flick you. Nice. Psykopatisk nok. Jamen, der skulle de ryggen gerne ikke det, eller hvad? Drop the piss der, man. Hold on. Den sygeste runde. Wow. Det var sindssygt, det der. Wow. Det var virkelig sindssygt, det der. Du kæft, man. Jeg pillede 3. Jeg startede med at pille ham, der rushede. Så pillede jeg ham, der kom bagfra med pistol. Og så hoppede jeg på Kraten og fik ham ud på A. Sexy. Det kan man altså ikke klage over. Hold kæft, det var fedt det der, man. Så fedt. Så lækkert. Jeg kører steps. Hvorfor kører jeg steps? Hvorfor kører jeg steps? Lord. Schmork. Schmork.
Throwing very much smoke. Ow! Stop that, you my swine. One top mid. Ja, så er der en her, det må der være. Åh, han hoppede ud igennem vinduet. Jeg hørte bare, der var en der hen ved den der lille ting her, han ødelagde. Nå, ja, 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 ja. Yellow, okay. Yellow, hvad er sådan noget? Yellow, blue, blue, yeah, black and yellow, black and yellow, yellow, blue. Shut your bitches up, nigga. Okay. Vi har M4. Vi har nogle typer. 56k, man. What the fuck? What the fuck? Okay. Lad os lige prøve igen. Se, hvor langt vi overlever den her runde. Jeg har bomben. Okay. De hygger lidt. Johnny til Jesus, han er der. Johnny til Jesus, han er der. Okay. Tør vi at gå ind og kigge her? Tør vi at gå ind og tage et peek her? Yes, sir. Yes, sir. Don't even try me, for satan, man. Jeg har sgu da fart på her. Jeg har sgu da fart på. Jeg kunne ikke se, hvorfor jeg skal stoppe med AWP'en her, fordi det går sådan rimelig godt. Der er no way, jeg skal stoppe. Jeg skal lige passe på, at de kommer rushen ud her, så er jeg lidt på den, hvis de bare kommer hoppende op i hovedet af mig her. Ligesom sidste gang. Og en, der chasede mig her. Shot A, shot. Shot A, shot A. Shorty guy, low, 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 shorty. Another both one. Easy. Vi skulle ikke bare plant bomben, eller what the fuck, hvor er det henne? Hvor fanden var det? Under window. That was crazy. That was crazy. All right. Grab the bomb and plant. Yeah, jeg prøver at make a finish. Maybe connector. Plant med den fucking bomb. Ej. Typisk. Vores første runde som CT. Let's go. Hello. Apartments, all apartments. Yeah. Okay. B. I will be coming very much soon. Oh, de er allerede på site her, men han... Okay, okay. Åh, gonna... oh, god smoke. One mid. Short. Jeg spørger, jeg ikke blokker min mate, så han ikke kan sidestep. Det vil være nederen. Wow! Var han bagved? Nej! Han var bagved! Damn! Syg clutch han laver der, man. Jesus, man, han har 0% i headshots. 0% headshots. Jeg føler, at jeg blev ramt i hovedet lige i nakken. Økonomien den er presset, ladies and gentlemen. Det må være det, inflation. Økonomien er presset, så vi kører simpelthen en frisk scout. Okay. Oh.
Ah. Jeg skulle så meget have haft en mere der. Det er fandme dårligt. Jeg skulle så meget have haft en mere. Ej, hvor så vinder de den der. Ej, hvor er det skidt, mand. Jeg skulle så meget have haft i hvert fald to der. Kæft, hvor er det skidt spillet. Ah. Skidt. Hvad er det, du venter på, bror, mand? Nu fik du jo ikke den ene, du gerne ville have, inden de plantede, og nu står du bare og spiller tiden. Lost. Ej, jeg skulle så meget have haft to der. Hvor er det skidt, mand. Også bare fordi, jeg havde muligheden for at flække en, der slet ikke kiggede min vej, men så var jeg bare adrenalin og panik og det ene og det andet. Skal vi give den et skud mere? Uden Kevlar den her gang, det skal nok blive spændende. Måske jeg skal faktisk køre den helt ned fra, fra spawn af den her gang. I stedet for at gå ud til kassen, så bare stå helt ned i spawn. Stadigvæk lige en nade. Lad os se, om de kommer ud på A igen. Der kommer ikke nogen granat den her gang. Men stå her i stedet for. Lidt mere afstand. Og se, om vi kan frag en. Vi er så lidt mere udsat her, men... Det ser så ikke ud til at ske det vilde her. Jeg tror, de kommer midt. Wow. Great info. Det er simpelthen plantet. Thank you very much, man. GG. Kør som vand. GG. Hvad skal jeg gøre? Ej, det er skidt. Jeg skulle nok bare køre den eco. Det er sgu lidt op ad bakke nu. Nu synes jeg godt nok, vi får nogen på hovedet. Nu synes jeg, vi får nogen på hovedet her. Køber I nu? Jeg kan godt købe med. Ej, det har været sådan noget rod, det her. Jeg køber sådan lidt. Skal vi prøve en delayed granat den her gang? I don't know. Og se hvad der sker. Det er godt spot med shotgun det her. Det er også en af de eneste spots der er en her. Der er en lige her. Han trækker sig vist. Jeg kunne høre at han var ved at lade på afstand. Han kommer igen. Der er stadigvæk en her. Hvor meget var det lige? Hvorfor dør han ikke af det der? 91 skade, det var ikke lige nok. Oh well. Men det lykkedes da, at vi vandt. Nu skal der simpelthen... Jeg føler, jeg har haft nogle spasser rundt der, hvor der ikke rigtig... Jeg har ikke rigtig gjort noget rigtigt. Jeg har bare haft sådan noget lort. Nu køber jeg fuld Kevlar, Deagle, Double Nade, og så samler jeg et våben op. Det er det, jeg gør her. Spiller fuld defensivt. Og så samler jeg et våben op fra en af mine mates nu. Alright. Holder af, stille og roligt. Der var en, der hoppede. Er det oven på mig? Eller er det lige her? Vi har en mate, der simpelthen går ind og presser dem fra siden af. Igennem deres spawn. Right? Jeg kan ikke se dem igennem der. Vi har en heroppe. Skulle slå. De ved jeg er under. Ah. Jeg fik en assist. Os. Nice nok. Okay, altså, vi får grindet nogle runder. Jeg er godt klar over, at det er ikke kønt. It ain't pretty, men vi får grindet nogle runder. Altså, det er i hvert fald ikke kønt fra mig.
Men altså, vi får stadigvæk de her vigtige, vigtige runder. Og jeg ligger lige bag, altså den sidste pladsen her. Det er ikke verdens bedste game for mig. Men jeg er der. Jeg er med. Jeg føler faktisk en stor skyld, stor, altså del af skylden til det her game. Det er faktisk bare min mismanagement af money. At jeg simpelthen bruger mine penge forkert. Det tror jeg. Jeg har haft mange sketchy runder, hvor jeg har købt sådan en, altså for eksempel scout, altså det bare ikke fungerer. Der bliver kaldt B. Lad os tage det for gode varer. Eller hvad? Eller hvad? Ja. Oh shit, man. Jeg får en assist på ham, jeg rammer ham. Jeg trækker den og rammer ham. To on bench. 11-9, 11-9. Bro, are you not listening to me? Den ender med at blive tæt, den her. Den ender med at blive tæt, den her. Jeg kører eko igen. Vi har alligevel 8.000, 6.000, 3.000, 8.000, næsten 4.000. Altså, jeg er den eneste, der ikke har penge her. Så jeg kører fuld. Nej, jeg køber Kevlar, fordi de køber vel. I køber vel 100, ikke? Jo, jo. Så jeg køber Kevlar og granat. Bliver bare nødt til at løbe med og prøve, om jeg kan få et web. Til mit forsvar, så er de så også gået. Det tror jeg så også har en del af skylden. De er gået virkelig meget B. Flashes A. Ja, de kommer af her. I think they are out A. No. Bomba is B. Ja, at least 2 or 3 A. Tetris, Tetris. Bomb is still B. Guys, don't give a fuck about A. Go B, man. The bomb is B. Good luck, B. Jeg kan ikke, altså når de har fuldstændig presset en i bund af, fordi de er overalt, så kan jeg jo ikke komme hen til B uanset. Jeg kalder jo bare, at der er nogen der. Jeg er godt klar over, at bomben den var på mappet B, men jeg kan ikke, altså. Derfor er der stadigvæk 3 A. Jeg vil ikke komme. Ja, det er noget rigtig lort det her. Nu kommer der til at stå 11-11 efter den her øko. Nu bliver det rigtig tæt. Men igen. Ej, der kom så en del A den her gang, men igen var det B. De har godt nok været meget B. Men smart nok med double nades, de lige sætter op bare for pres. Men de var der slet ikke. Jeg prøver bare et eller andet den her gang. Det er fuld eco startpistol. Prøver bare et eller andet her. Min purple body har tænkt det samme. Ja. Åh, slap af, man. Så er der web. Nice. Way to get this. Oj, træls granat, de sætter der. Hold nu fedt. Nej! Han var der! Wow. 11-11, og det var altså, jeg følte lige, vi mistede alt selvtillid der. Rigtig nederen måde at dø på, til en, der lige gemmer sig der, vi slet ikke havde set. Jeg var sikker på, at han blev skudt fra window. Altså nedefra. Jamen igen var det B. Men jeg ved også bare, at lige snart jeg går B, så kommer de af. Altså det ved man også, kommer til at ske. Meat. Hold da op. B1. Jeg fatter ingenting. Jeg trækker mig også lidt tilbage. Jeg vil ikke skyde fra midten af. Help me, bro. Jeg rammer bare heller ikke lige så godt, som de gør. Altså, der er bare ikke længere. For helvede kæft, det har været noget lort de sidste. Jeg ved ikke, hvor mange runder fra mig er. One very low. Very, very low. Ja, men det er ham her også. Han har 11 HP tilbage. Mod 2 GG. Vi taber den her. Hvor er det sygt. Jeg spiller så dårligt.
Og de gik B igen. Altså, hvor mange gange har de vundet på A? Altså, de er gået B nærmest hver gang. Jeg ved ikke, hvordan det lykkes dem. Nu går jeg B, og det er så her, de kommer af, selvfølgelig. A1. It's A. Ja! Jeg hader mit liv! Selvfølgelig er det A. Au. Og så er det A nu, fordi jeg gik B. Altså, det er jo altid sådan, det er. Når endelig man beslutter sig for, nu giver jeg backup det andet sted, så kommer de af. Bombi, bombi, bombi. Kæft, et nederlag der. Jeg tror, hvis jeg sådan kigger tilbage på, hvad der fungerede rigtig godt, for jeg synes jo faktisk, at vi rykkede dem lidt rundt til start med. Altså, selv min teammates, der var jeg nemlig trollet og skød mig, og jeg var sådan lidt whatever, fordi vi var langt foran, og det kørte bare. Men jeg tror, når jeg husker tilbage, når det der kørte rigtig godt, og når det der gjorde, at som vi vandt meget i hvert fald. Good morning. Hvis det der, jeg gjorde, som hjalp os til at vinde en del runder. Det var mit AVP gameplay. Jeg tror slet ikke, jeg havde AVP'en én gang som CT. Som jo er mega god at holde af med. Og det er bare mit bedste våben, og jeg tror, jeg skal bare næsten altid stil efter at få fat i AVP'en. Assist. One lower heaven. Under heaven. Nice. Lower heaven. Hvad fanden er det? Jeg har bomben. Kobe, Kobe, green, go. Ja. One has hit. Oh. Vent. Ja, de er. Jeg har brug for hjælp! Dude, where are you? Go, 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 go! I'm getting sandwiched, man. He's sending his one! Det er nemt bare at sige go go go. How sandwich? It was last one. Var der kun én? Don't worry guys, good job. Sorry, I'm kind of schizophrenic. What the fuck, var der kun én? Altså, der var sgu da én, jeg skød på nede ved vents, og så da jeg gik op, så havde jeg én. Altså, der må der have været to. Der var ham, jeg kæmpede mod ned i vents, og da jeg så flygtede fra ham, så var der også en ovenpå. Ja, så kan det være, at han skød ham den ene, men der er sgu da stadigvæk været to. Jamen, det må der have været, ellers så er jeg sindssyg, så er jeg dement. Nice. Og jeg fik en assist på ham. Den anden, han døde der. He's with the bomb near ramp. Okay. Der er to tilbage. Der er to tilbage. He's shotgun. Or AK. Ja. Shotgun eller AK. Super. Can't wait. Can't wait for so much fun to happen. Det bliver noget rigtig lort, det her. Hvad med steps? Hvor er den sidste? Hvor er den sidste? Hvor er den sidste? Så han er herude. Nice. Det havde han da bare fuldstændig styr på. Jeg behøver slet ikke være der. Nå, jeg ligger på en første. Hvad fanden skal der for det? Jeg lavede da i hvert fald ikke noget der til sidst. Der gik jeg bare sammen med ham og så på, hvor god han var. Jamen, jeg havde selvfølgelig en del damage. En god assist, et headshot. Ja.
Fint, fint, fint. En god start. Okay. Lad os prøve at måske holde lidt igen med granatbejsene. Prøv at spare op til en ABB, I don't know. Okay. Kunne der være et storm? Lille storm måske? Nope. Damn, son. Det der havde jeg ikke regnet med. Jeg får endnu en assist, men hold da kæft, det havde jeg ikke regnet med det der. Det sidste i hele verden. Det sidste i hele verden, jeg havde regnet med. Wow, han sad oven på den granat og overlevede. Han sad oven på den granat. Er der ikke? Hold da kæft. Wow, hold nu kæft, mand. Det var sindssygt, det der. I saw him, heaven, he said. Nice. Og nu kører vi den. Og så kommer den. Så kommer den store, fede Big Daddy, the Penetrator. The Round Clutcher, the big one. Aetheris, Stat Dragon. Der bare skal moses op i gøtten på dem. Hold nu ferie. Der kommer til at være noget smerte involveret nu. Prøv lige se, hvordan den glinser i solen. Jeg kan lide det. Ladies and gentlemen, it's about to go wild. Det var en scout, det der, tror jeg. Og jeg vil også gerne indrømme, det gjorde ondt. Det gjorde pænt ondt. Pingede han ikke, der var en herinde? Oh my god! Du forskrækkede mig. Hey, clear. Og sat mig ikke den vej ind i hvert fald. Behind door, door, door. Behind door. Good job. Woo. All right. Stadigvæk nummer 1 her. 534 skade mest på serveren. Let's go. Jolly did it, Jesus. Fin økonomi her. Skal vi ikke bare prøve at udfordre dem udenfor igen? Det fungerer super fint, når vi kan få lov til at pille en eller halvanden derude. Lige få en assist og et kill derude. Det er en rimelig god måde at starte en rundt på. Så jeg tænker da bare, det er det, vi gør igen. Det fungerer. Vi kan også prøve at overraske dem lidt og stå her den her gang, i stedet for at blive med at stå samme sted. Det kan vi også sagtens gøre. Så vi kan overraske lidt. Umiddelbart er der ikke lige noget bid. Nej, jeg ramte ham ikke. Jeg troede, jeg havde ham. Jeg var forberedt på det. What the fuck, watch replay for that. It's like I shoot AVP through two. That was crazy. Jeg var endda forberedt. Godt sigtet af ham. Men vi vandt stadig, og den vanvittige økonomi gør, at vi simpelthen bare kan købe igen. Hvilket er rimelig insane. Au. What are you? Vi skal lige passe på, at ham der, han ikke kunne finde på at komme op herfra igen. Pushing. Fordi det gik jo meget godt sidste gang. Ikke det bomb. Var det en shotgun, det der? Det var det. Jeg forstår ikke, hvorfor han sneser, efter han havde skudt med shotgunnen. Så er han sådan rimelig... Fred, go B, orange. Right, yeah, yeah. No, right. Hvad... Okay, prøv bare at gå med her. Det er så himmelig. Ja.
He's near the windows in B. Yeah. Og det er vores mand, der åbnede dørene. Wow. Green, a little bit left door. No, I'm inside. He's up there. Jeg fik ham. Vent. De er stadigvæk to tilbage. Vi har ikke noget tid. Den var fandme... det var ikke lige meningen, jeg skulle... Altså... Det var ikke lige meningen, jeg skulle pushes op i et hjørne ned i B med en AVP. Det var ikke lige meningen, men det var sådan, det blev. Og der smed jeg også min første plads. Det var ikke lige det, der skulle ske, at jeg stod dernede med en AVP i B. Mit hold køber i hvert fald. Så jeg tænker, jeg køber Kevlar og Nades og følger lidt med. Vi køber sådan en Deagle. Prøv at se, om vi kan lave et eller andet fræk. Tror jeg løber med inden for den her gang. Ramp, ja. Guys. Ja, jeg tror vi får brug for den her i hvert fald. Det var lækkerier, det der. Lige sige, at der ikke kommer nogen igennem den dør der. Den her dør er fin nok. Hurtig plant der. God B. Rigtig fin B. Kommer granat nu. Ej, det gjorde der ikke. Jeg er sikker på, at der kommer granat. Ramp. Nice. Jeg var sikker på, at der kom en granat, men det var også helt åndssvagt, jeg gik ud der. Men hvis han havde en granat i hånden, så havde det også været godt. Så kunne jeg headshot ham og sidestep granaten øverst. Men vi fandt ud af, hvordan vi vandt. Vi vandt runden. Kun råd til NAK den her gang. Smider en decoy, som de forhåbentlig tror er en flash, så jeg lige kan få lov til at kigge. From B push. Spørgsmålet er, om jeg kunne snige mig ned og plante den her. Hvis min mate han kan komme op og slåsse. Hvis han kan komme op og slåsse min mate og lave noget larm på A. Outside D, one. Hvor fanden var det henne? Jeg ved ikke engang, hvor det var henne. Men jeg må ikke den defuse den der. Den anden defuser. Gør han ikke det, eller hvad? Hvad? Nå, han gik måske bare rundt og kiggede. Nu prøver han. Ja. Og smoken, du skal æde mig med. Nej, du skal tættere på. Nej! Du havde rent faktisk en chance for at vinde den der, hvis du bare var hoppet. You shouldn't play with that microphone either. True. You should have just jumped into the smoke. I have a guy behind. Hvis han er oppe ind i smoken, så går han bag ved ham, ikke se ham. Fighting. Så kom der en efter mig. Satans, jeg troede jeg kunne fortsætte rundt. Pille en, der står udenfor i garagen. Der skete der lidt. Det er så fedt, når man lige one-tapper folk med shotgun, når de ikke er klar på det.
Ej, var det mig, der havde bomben? Nej, det var det ikke. Var det det? Var det virkelig mig, der havde bomben? Åh, det havde jeg ikke set, hvis det var det. Jeg kan slet ikke se, hvor den ligger. Var det godt nok mig? Var det mig, der smed den der? Det var det. Det var det. Eller hvad? Nej, jeg døde sgu. Nej, jeg døde ikke der. Vent, kom, vent. Nice. Så går han B. Fight. Fight, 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 fight. Alright. Men B er ikke clear endnu. Bare lige... Okay. Der må være i hvert fald en på A. Men spørgsmålet er, om de begynder at blive mistænksomme nu. Spørgsmålet er, om de begynder at blive mistænksomme nu. Jeg tror fandme ikke, de er her. Kig ind i hjørnet. Ind i hjørnet. Bag dig, bag dig. Uh-oh. Ligger der. Kæft, jeg har aldrig set nogen være så forvirret. Jeg bliver godt nok flæk om der. De der freaking copyrighted ting. Han var meget forvirret, ham der. Okay, vi er stormet derude af. Jeg tror, der stod 5-0 på et tidspunkt. Nu står der altså 6-3, og der begynder at være lidt huller i vores armor her. I don't like it. Ja. Vi går af her. Det passer mig fint. Jeg prøver bare lige at gå den lidt alternative vej her. Han er bare nervøs, ham der. Han ved, jeg er her, men nu begynder de også at komme ind ad døren fra jer. Så han kan ikke blive ved med at stå og kigge den her vej. Nice. Rush. Galil ikke også? Hold kæft noget lort. I don't like rushing. I don't... what? I don't know where the what? I don't like rushing. Go plant. Jeg hedder Galil. One ram. Den er bare lort, den her. Thanks for the... Tålmodighed betaler sig. Green, where are you green? Small door, then drum. Jeg ser en skygge. Drum plus. Jeg skal... Jeg har tid. Oh my god. Why rush? I got a guy screaming in my ear, it's time. And then you ask me why rush? No. Why he rushed you? Why did he rush you? Oh. Let him play, man. Jeg var sådan lidt, de skriger bare go time, og så bagefter why you rush, men det var så ikke til mig, kunne jeg forstå. Jeg føler den ikke lige nu. Hvor er det bare vildt, at vi faktisk er ved at kigge på en uafgjort nu. Vi var foran 5-0, tror jeg, på et tidspunkt. Men jeg vil også hellere spille CT på det map her. Og sådan er det. Nu må vi se. Ah, man. God, man. Hvad fanden er det, der sker her? Behind. One more. Ja. Nemlig. Jeg ændrede lige vinklen, for jeg ved, han vil kigge derhen, så hvis jeg står der, det er lidt frækt. And there we go. Small door. Oh, jeg vil sige, hvis de diffuser, jeg bliver nødt til at gå ned og hjælpe. Please diff.
Hide, hide. Play time. Hey, Ram. Ram. Hide, just hide. Good job. Alright, så kommer vi da imens på halvleg foran, men for satan et lead vi smider der. Eder med et lead vi smider der. Jeg er jo faktisk 1-3 nu, hvis jeg taber den her 1-4. Altså jeg kommer aldrig til at vinde de her 10 placement kampe, fordi at jeg simpelthen, jeg når aldrig at vinde 10. Så 1-4 eller 2-3. 2-3 kommer til at lyde noget bedre end 1-4. Så lad os håbe på på 2-3. Kevlar. I'm outside. Outside, to guy. Two outside. Two dead outside. One door, A. Nice. Nice. Planting, planting, planting. Bomb has been planted. Go there, go there, go there. Nice. God start. Flækker de hinanden nu? Not even gonna ask. Not even gonna ask. Dun-dun-t. Forventer vi et rush nu, eller hvad? Det gør vi vel lidt, gør vi ikke det? Hvad? Jeg tænker bare, jeg holder outside igen. Prøv at se, om jeg kan få noget HP af dem med den her. Og så må vi se, hvad der sker. Og døren går indenfor. Døren er gået indenfor. Døren er gået her. They go down in the vent. One, right? Er der i hvert fald en i vent? Oh, der nej, jeg fik assist på ham med... They went, went. Outside. Jeg fik assist på ham, jeg nadede. What is sindssygt. Det ramte mig. Bomb. Go faster, orange. I think they're already ramped. Nej, så mister vi lige to der. Jeg så der. Ja, så jeg bliver overbagt her. Han så mig. Ej, nej, det var... Nej, der var en til, der var en til. Så jeg havde ikke vundet, jeg havde ikke vundet. Jeg havde ikke vundet. Så det var 74 på ham, eller hvad? Their first is playing fucking alone. Sygt nok, jeg fik assist på ham der, og jeg nated udenfor. Ja, nu må det så være Nico. Så vi vandt først og tabt anden. Okay. Skal vi bare... Jeg går med ham her, han har web. Så kan jeg det mindst samle det op. Er de what the fuck? Der var en inden. Er det silo? Nice. Er webs her? Just wait, wait. Do not push them. Do not push them. Wait. He decides. Var der en AK her? Er der nogen, der kigger heaven? Bomben ligger i hvert fald her ved huset. Det er lige stigende. Nice, good job. De her runder, de er bare vigtige.
Nu står der 9-6, overvej, det kunne have været 7-8, og så har der været en runde til forskel. Fy for satan. Sindssyg IK-runde, jeg får sat der. Skal vi ikke bare prøve at gå tilbage til vores normale position nu, når vi har web? Nate outside. Få en masse damage på dem der, så vi forhåbentlig kan soften dem lidt op. Lad os prøve det. Ej, nej, nej, jeg slap musen. Jeg kom til at slippe musen. Hvor går de på den, eller? Pushing under heaven and ramp. Yeah, it's beat, beat. De planter. Planting. Planting. Try to go together, buddy. Check, check the red bomb. Yep. Nice. Mega. Hvad fanden sker der? Why do this, bro? For what reason? Can you save me an AK, please? Someone? Orange? Thanks. Så det var... Jeg ramte dig ikke. Hvad er det for et argument, efter du lige har ramt ham med en kniv og dræbt ham? Oh. My friends, can you please stop? Wow. Good job. There we go. Det var sygt det der, mand. Der blev de godt nok holdt nede udenfor. Hold da kæft, mand. Det var sygt. 11-6. Sindssyg runde, vi lige sætter der. Jonathan Jesus. Defuses, good idea. I always forget. Den der HE over kassen, den er altså hissig. Hard to get, easy to forget. Yeah, you're true. Alright, lad os prøve at lade være med at slippe musenknappen den her gang. Det kunne være rigtig fedt. They'll go in vent, vent, it's B. It's B already planting. Okay. Han står simpelthen bare gemt sig. Han var bare rogue. Det er svært med de der strategier, når der ikke rigtig er noget strategi. Jeg går jo ud fra, at alle de sådan er rushet B sammen. Men så er der sådan en, der bare spiller alene. Eko, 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 eko. If you do not have eko. Eko, eko, eko. What? What? But for eko, we have 10k. What the fuck? What are you talking about? Bro, don't understand what is eko. Boy, boy. Then drop. No, I have no money. No, you need to open your eyes, man. Going B from outside. Why are you in that? Hey, baby. Jeg havde 2 easy kills der, og jeg ved ikke, hvad jeg laver. Altså, hold nu kæft, det er lort. Og det værste, det kom jo ikke sådan bag på mig. Altså, jeg går jo derud for netop at tjekke det her B-rush. For når først de kommer forbi, så er det fandme svært at defuse den. Wow. Så er der copyrighted musik all over the place. Prøv at se den her long ass video, jeg vil lave. Og det ender med det sidste klip, det bliver mig, der bare sutter den af her. Kom nu for helvede.
Jeg gør det igen. Jeg går det. Actually, if we lose this one, no way. Three rounds of eco. No way, det kommer til at ske igen. Altså, nu skal jeg simpelthen tage mig sammen. Johnny, for helvede, mand. Hvordan kan du bare lukke dem forbi på den måde der? Jeg tror, jeg skyder for hurtigt. Altså, jeg skal lige tage mig et par splitsekunder mere til at sigte. Så gode er de altså heller ikke. Det er ikke, fordi de plukker mig så hurtigt. Her kommer de igen udenfor. Oh my god, nu går det fuldstændig banana, boys. Jeg skød seriøst ham der igennem smoken. Nice. Der er en til, er der ikke det? Der var en til. Der var nemlig en til, ja. Jeg synes nok, jeg så det på mappet. Kæft, det der skud, jeg havde igennem smoken, hvor jeg bare sådan prøvede at forvente, hvornår de kom løbende forbi. Hold kæft, det var lækkert, mand. Er du sindssygt. Det var eddermame lækkert. Altså, det var død lækkert og sexet og lækkert. Det kunne noget. Going secret to B1. The garage. Damn. Kommer til at stå 11-9 nu. Han ramte ham, tror jeg. Han planter. Go. Au. Det er svært. Den her video her, jeg har på fornemmelsen, at vi kommer til at... Jamen, det kan ikke passe, vi taber den her. Ej, nej, det må ikke ske. Kunne de finde på at gøre det igen? Kunne de finde på det? Der er no way. Kunne de søge det? Ej, det kunne de ikke vel. Der er no way. Jeg gør noget helt andet den her gang. Outside. De går outside. Surprise. No zombie, man. Coming B, one. Where from? From outside. De kommer ikke forbi her, vel? Yeah, that's. Just wait and play time. Et våben, det vil stikke ud over døren, hvis ikke jeg kigger sådan her, vil det ikke det? Okay, he's mean. Do not fight. Han er hvad? Hvor var han? Orange area outside. One coming B. Det er B for helvede. It's B. For helvede. I står begge to inde på A. Den er nok ikke plantet på A. Og han er ramt ham der. Hårdt ramt. Wow. Det her, det kommer bare til at slutte så meget at tabe den her. Ej, nej, jeg kommer til at gå 1-4 eller sådan noget nu. Det er helt sindssygt. Det må ikke ske det her, det må ikke ske. Men det virkede faktisk meget godt, det jeg gjorde med, jeg gik B. Jeg gik igennem rampen der, B, og så ventede på dem dernede.
Og fik dem faktisk stoppet, men så endte de så med at komme alligevel. Jeg skulle være bare lige lidt mere tålmodig der, hvor jeg stod med shotgunnen. Fordi han endte jo faktisk med, lige efter jeg løb væk fra døren, der kom han jo faktisk løbende B alligevel. Lige ved den dør, jeg stod ved. Just wait. Outside. A lot of nades outside. We have bomb. Yeah, bomb outside. I'm watching the bomb. Hvor fanden kunne de komme fra? Kunne de gå hele vejen rundt om et eller andet weird sted nu? Nej. Får de helt seriøst samlet den op? Fik de samlet den op? Fik de helt seriøst samlet den op? Der er ramp. To ramp. Yeah, both ramp. They are heaven. Under heaven. No. They're going heaven. Thing. No. They are B. Oh, they're going B, bro. Yeah, you don't know what he's talking about. We are so lucky, my friend. Yes, oh my god, man. Den her kamp, den er jo fuldstændig nutty. Hvor er det sindssygt. Hold nu kæft. Hvor er det tæt. Og ulækkert. Også ulækkert og tæt. Just don't push them. They can get. Jeg har ikke rigtig nogen penge. Hvad fanden skal jeg gøre? Der er kommet godt nok mange nades outside sidste gang. Outside. Shit. Again outside. Nice frag. Det er, jeg er de ikke kommet forbi, eller hvad? Stay here. Nej, det er gået B. I think it's A. Ja. Ja. Planet A. Øvers. Wow. Nu står der 11-12. Hey. Det her, jeg fatter, hvad sker der? Jeg ved ikke, hvad sker der nu. Det her, det er for sindssygt. Og nej, der er jo ikke uafgjort med i CS2, er det ikke sådan? Det er jo nuts, det her. Det er jo nuts. Wow, og de har heller ikke råd. De har heller ikke penge. De har heller ikke økonomi. Hvad hvis de kommer outside igen, som de har gjort de sidste 20 gange? Outside. Again. Nice. Bomb or weapon? We have bomb. I skilled them. Why push him with pistol, my friend? For power for web. Hand figure fragile. Outside. Two guys, one. Kevin. Jeg prøvede desperat at få et web. Og min mate, han plukkede jo en, så prøvede jeg bare at pushe med. Nej, var det sygt. Hvis vi kan undgå overtime her. For der bliver jo ready be med flere. It's A. Dort. It's A. Inside. 3 mod 2. I'm pretty sure.
He threw a lot of smokes here. Try to go together. Wow. Start together. Alright, in house. His house. Time. Diffusing. I defused! Defused. No! Bruh. No! Why are you reloading? You could have it. Han havde den. No, I can't have the whole game. Shut the fuck up. Han havde den, hvis ikke han havde reloadet. Han tror jeg forkert. Nice time. Wow. You can play like that with AK. Yeah, you're fucking wow. Dog shit. Oh my god. Yes, we lost the game because of you. No, if I weren't playing with you, you lost game 10 rounds ago, trust me. I don't know what it's funny. Look at it, but just look at it. Unskilled blev helt random efter det stod 6-0. Mega god. Ja, okay, nu har han 39 kills. Both of you and you just blame me. Fuck. Bro, it's... Defuse the bomb. Kill all the team, but you have to defuse it. Outside. It's A. No, it's not A. Wait for it, plant. Bomb has been planted. B. Red one. You don't have the fuse kit, you have to be fast. I'm defusing the bomb. Damn, jeg havde ellers en sindssyg runde der. Igen AWP. Det er det jeg kan med, ikke så meget andet. Og nu går det fuldstændig ned i. Armen for satan, mand. Ah, det her game, det er så sindssygt. Vi kommer til at tabe den her så meget. We are out of here. Ej, nej, det er jo sindssygt det her. Hvor er det sindssygt, de gør det samme hver gang. Det er bare outside, der står en silo også, skal jeg se nu. One B from outside. Never mind. Bomb
Have you guys given up? Den er godt nok hårdt tab, den her. GG, man. Jeg ved, om en hård kamp at tabe den her. Så sindssygt. Så sindssygt at tabe den her. Wow. Også bare fordi han havde den på den der defuse der. Det var fandme også ærgerligt, men igen, det er jo mange små ting, der gør det. Men det var den afgørende runde. So tough. Vi endte desværre med at tabe den sidste kamp. Hold nu ferie, hvor var den tæt. Jeg håber stadigvæk, I vil like videoen. Og så ses vi den næste, hvor det forhåbentlig kommer til at gå bedre. Hold da op, hvor var den tæt.